I dag afholder vi årets andet Opendo Social kundearrangement, og det holder vi her på Brøndby Stadion, hvor vi ligesom altid til Opendo Social gerne vil inspirere og vidensdele med vores kunder. I dag har vi fokus på konverteringen over mod de elektriske varebiler, så dem skal vi også ud og opleve i dag sammen med en masse andre spændende faglige indlæg. Velkommen til Opendo Social. Jeg har ikke fået sælge noget i dag. Det er lige vigtigt at sige. Jeg har fået fortælle lidt omkring, hvordan data kan benyttes til at optimere flåderne i fremtiden, og hvordan det allerede i dag benyttes til at optimere. Kan det lade sig gøre? Det er klart, når man ligger og kører de her lange stræk på tværs af landet, så er det selvfølgelig en udfordring også, hvis man har træk. Det er den største udfordring for det nu. Den største udfordring ligger nok i om Så er der også reparationer. Ja. så begynder den at larme og lyse og finde, og så begynder den at være hjemme i stuen, og så kommer der nogen, der er bare. Få dem op og alt det der. Ja,